Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en video. Som I kan se i dag, så er det en ret kort video, og hvis I har læst titlen, så ved I selvfølgelig, hvorfor vi er her. Det er nemlig giveaway-tid. Jeg har nemlig fået lov til at give 2x2 billetter væk til E-Superliga Playoff, og med hensyn til det, så ser det jo ikke så godt ud, men vi kan altså stadig nå det. Og ellers, hvis mig og Klaas selvfølgelig ikke skulle komme i Playoff, så er der altså mulighed for at se de allerstørste FIFA-stjerner på dansk jord til måske det største event på dansk jord nogensinde, og derfor vil jeg give jer muligheden for at komme med. Det sker mandag den 17. december i Forum i København. Og første kamp starter altså kl. 15, så jeg skal gøre opmærksom på, at det er en eftermiddag/aftenting. Det eneste, I skal gøre, det er at hoppe ind på min Instagram-profil. Den står nede i beskrivelsen. Så skal I gå ind og følge den, og så skal I like det billede, som jeg har lagt op i dag, som også er det samme billede som thumbnailen på den her video. I kan også få hele 2 lodder i spil til den her giveaway, og det kan I gøre ved at tagge en af jeres venner ind på Instagram på mit opslag. Men I kan også bare nøjes med at følge profilen og like billedet, så er I altså med i giveawayen. Det skal selvfølgelig også lige siges, at jeg kommer til at være der uanset hvad. Selv hvis mig og Klaas ikke kommer i playoff, så tager jeg altså over og hæpper på nogle af de andre drenge. Og så har I selvfølgelig mulighed for at komme og møde mig, eller snakke med mig, eller hvad I nu vil. Så hvis det er derfor, at I gerne vil over, så skal I helt sikkert være med i giveawayen. Og jeg finder vinderen på søndag, det kommer selvfølgelig også til at ske på Instagram. Jeg lægger en story ud, hvor jeg altså finder vinderen af giveawayen. Det var altså alt, jeg havde for videoen i dag, venner. Jeg håber, I er rigtig glade for sådan en giveaway. Selvfølgelig, det er selvfølgelig E-Superligaen, der har givet mig mulighed for at give de her billetter væk. Og det skal selvfølgelig siges, at det er 2x2 billetter, så hvis det er dig derude, der vinder, så har du altså 2 billetter. Det vil sige, at du kan tage din far, din mor, din hund eller din bedste ven med, alt efter hvem der skulle have lyst til at tage med. Men ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set den her video, og vi ses næste video.